sæt og snakfulde trusser. Sidder her alene i min hus, og jeg savner dig. Jeg savner dig. Ja, mens jeg bruser, mens jeg snuser under min bruser. For at lave en 12. afsnit om bycenters historie. Det er kommunens flagskib i mange, mange år. Og i dag er jeg også mere ejerskab af en centerforening. Ja. Men Carsten, du har en historie om gamle dage. Jeg har en historie om det. Altså, oprindeligt så lå jo kommunen op til 70'erne, der lå kommunen helt ude i Ishøj landsby. Så skulle den jo flyttes herned, og så havde man nogle centerplaner, og så fandt man ud af, at man kunne lige så godt bygge kommunen sammen med centret. Jeg tror, det er det eneste sted i landet, hvor centret er blevet bygget sammen med landet. Så fandt man på, at man skulle have et fint bibliotek nede i kælderen, og man skulle have nogle funktioner. Man skulle have en svømmehal. Den fik man ikke lige plads til, men der kommer til at ligge sådan en spytklat ved siden af. Det var jo borgmesterne, det daværende bystyres store drømme, de var også meget stolte af det. I mange år gik det var også rigtig godt. Og så indtil en gang i 90'erne, tror jeg, så begyndte man at lave den store renovering. Men det var også lavet sådan, at det lå jo tæt på toget, men alligevel ikke helt. Det var sådan en mærkelig tunnel, man gik i, og lidt mørk nogen sagde, hvor mørk. Så åbnede man op, sådan noget. Det kom til at ligge helt op til toget. Ja, i 1995 kom der en renovering med S-tog, kom ind i selve centret. Ja, men så skete der så bare det ved, at så blev det jo ligesom alt muligt andet dyre, end man havde regnet med. Og for at gøre en kort historie, så steg jo altså huslejen til dem, der ejede centret, så mange begyndte, og så kom finanskriser og sådan noget efterfølgende, og så kom der jo alt det her, som vi kender, folk ikke handler så meget i centret. Så en lang overraskelse, i hvert fald mange butikker tomme, men så er der jo ligesom kommet lidt opsving, så når der i hvert fald er kommet nogle butikker tilbage ind til centret. Butikker, jo. Men det er jo egentlig nok meget kommunens centrum, det er jo centrum. Ja, så prøver man jo ligesom at bygge op omkring, at der skal foregå noget kultur. Så en gang om året har man en kultur, altså. En gang om året har man så de her Black Friday, der jo snart kommer. Så. Men det er jo Centerforeningen. Ja, det er Centerforeningen, ikke? Men man prøver at lave nogle ting heroppe i centret. Nogle center prøver at lave nogle forskellige ting, der foregår noget underholdning i centret. Og nu her, vi sidder lige heroppe til en efterårsferie, der er det sådan her. Af børnene, det kan de også til skoleferie, juleferie, der kan de komme op og få en feriebillet, hvor der er også en biograf, der er koblet til. Det er jo noget, man har bygget til nogle af de første ombygninger, man havde. Først så bygger man så en biograf på, og så kan børnene komme og få sådan en billet, det har mange center. Men, så man laver sådan lidt ud over det, der egentlig er center. Ikke? Så der foregår nogle ting og lidt underholdning med. Og det gode ved, at center har jo også en byhave, og vi har en byhave, byhaven, ja, hvor vi har musik tre gange om sommeren. Ja. Og indimellem, jeg vil nok lige tage noget musik fra i sommer ind i samtalen med os, fordi det passer meget godt i forlængelse af, af starten af bycenter og byhaven. Ja. De hænger lidt sammen. Altså på kulturen af den her, hvor vi sidder, der plejer at være noget underholdning af også det. Enten noget musik eller nogle klovene, der optræder. Men igen på den der feriebillet, der er jo så en tur i svømmehallen, som man også kommer den på. Ikke? Og man har nogle gange sådan nogle fitnessaftener og sådan noget, f.eks. i svømmehallen, ikke? Man laver sammen med centret og sådan noget. Man har nogle forskellige ting. Ikke? Ja. Men det er vel det, jeg kan sige. Så har man prøvet sådan, at man har prøvet i centret, altså det var der lige butikker, der har man haft for eksempel Røde Kors ind og haft nogle butikker. Ja. Og oppe, hvor man havde en stor restaurant, som de fleste ældre i hvert fald kan huske, Tranehaven, der har man haft hjemmehjælp, og man har haft sundhedscenter og sådan noget, og indby-
Og iværksætter. Ja, og så har man fået borgerservice ned i stuen. Det har også taget nogle der, hvor der også var butikker. I gamle dage, tror jeg, det var over for Fona og sådan noget, man havde. Så ja. Der var også mange butikker. Men altså i gamle dage, når man tænker på center, så tror jeg, der var 5 banker. Der var et posthus, og der var en slagter jo. Den er jo lige lukket. Ja, den er lige lukket. Og der har været en fiskeforretning og sådan noget. Der har været mange ting. Der har været 2 bager og sådan alt det her. Der har været en renseriforretning, den er også lukket. Så det går ligesom mod noget nedlukning, eller hvad man skal kalde det. Eller noget. Og hvad skyldes det, tror du, er det? Han har jo lavet den åbning nede af centret med biblioteket ud til byhaven, så man kan komme ud i byhaven, og man, altså den bliver vel brugt mere end nogensinde, ikke? Ikke ja. Så meget til koncerter, som altså i gamle dage var der mere som i når vejret der går, så sætter ja. De sig derud. Så sætter så mange ud der, ja. Der sidder mange studerende dernede og sådan noget. Og nede på biblioteket har man lavet sådan nogle, et stort rum og nogle mindre rum, 2 mindre skoleblænd til nu. Der sidder så studerende og grupper og arbejder, og så bruger det som altså, ind i skolerummet. Ja, det har jeg også set, at byhaven bliver meget mere brugt efter biblioteket. Og nu har jeg jo været så heldig, det har jeg lige taget nogle billeder af, så det kommer ind imellem os, så vi viser, hvordan åbningen ser ud. Men så kan man jo sige, at vi er heldige at have en rimelig boghandel. Ikke? Der var nogle år, hvor vi ikke havde en boghandel. Og så kan man jo supplere, hvis man skal have nogle billige bøger med noget bilforstand. Men altså nogle af de øvrige. Men nu har vi 12 afsnit været rundt i bydelen og på forskellige bænker. Nu har vi våget os ind i center i det 12. afsnit med en kop kaffe. Og et stykke kage, og det smager rigtig godt. Vi bliver mere og mere dygtige, og vi bliver mere og mere moden til at komme tættere på borgeren. Det ender måske med, at vi skal op på 7. sal og få en snak med borgmesteren. Ja, en snak med borgmesteren. Kan være, at vi skulle overveje, at det næste store projekt er, at de 2 på bænken skal have en snak med borgmesteren. Ja, borgmesteren. Kunne du tænke dig at arbejde for sådan et projekt? Nå. At vi 2 på bænken skal have en snak med borgmesteren? Ja, det kunne da godt. Kunne det være skægt? Det kunne da være lige så sjovt. Der, hvor jeg har arbejdet oppe, hvordan det er at arbejde i sådan en kantine der, det kunne da være meget sjovt. Så skal vi ikke opfordre, at borgmesteren følger med her? Jo. Inviterer vores
borgmesteren. Og to til en snak om kommunens fremtid. Ja, ja. Så det var lige en opfordring til vores borgmester. Ja, ja. Inviter os på bænken til at få en snak. Snak, ja. Og han, borgmesteren kender dig lidt. Ja, det tror jeg da. Det har jeg vist ikke løbet fra. Ja.